Der blev taget... Hej og velkommen til rev tutorial. Der er allerede revkald, det gik stærkt. Ja, der er revkald derhen. Det gik meget stærkt. I den her tutorial vil jeg fortælle jer, hvordan man rev. Det første vi skal starte med, det er hvor man jæger rev. Ja, det kan jeg lige fortælle, når vi har nakket den her. Vi har ikke tid til at tage den her rev. Okay, hvor er det man jæger rev? Den er lige herhenne, Mathias. Så får os lige se, hvordan man jæger rev lige til at starte med. Og i det her område, der er mange rev. Som I ser, vi har allerede fået en der. Måske... Hernede, i det nye Australien, den, eller hvad du vil kalde det. Australien, ja. Det minder mig om Australien. Det er Australien, Mathias. Ja. Jeg ser den. Hvor? Hvor er den, Chris? Jeg tager. Ja, jeg tager den. Jeg sagde det. Den ligger langt, den der. Godt. Ja. Men så fik jeg se, hvordan den rev var. Og de er, hvis Mathias lige går ind på mappet, så er de i det her område cirka. På den her side. Ja. Heroppe er de. På de her sider togskinnerne er de meget. Og når du... Det vi gør, det vi har tænkt os, det er at gå efter den her rev, som vi var på den her bakke, jeg tegner ved nu. Ja. Vi tænker os selvfølgelig efter den. Og måske gå ned her. Og så op her. Jeg har skudt mange rev heroppe. Ved søen. Det er der jeg skudt rev. Godt. Jeg er nemlig ikke helt 100 på at jeg ramte den her rev. Fordi den løb. Og så ved jeg ikke helt om jeg ramte træet. Jo, den er ramt. Men Chris, så bliver der lige så der nogle stillende spørgsmål. Er det godt at tage hunden med på jagt efter rev? Nej, for de kan ikke tage dem. De kan ikke, de revene er for store. Men hvis man bare vil jage her i, og så man ikke gider på revjagt, eller bare hvad den hedder, gå rundt herinde, så er der også kaniner. Der er også europæiske vildkaniner, så en hund kan godt tage der. Den kan godt være med, hvis man gider. En hund den er også god her i, fordi det kan jo tage, når den ser et dyr, eller lugter et dyr, eller hører et dyr, så gør den. Og sjovt nok i det hunter, så er det en buk med et andet dyr, de kan ikke høre din hund. Det kan kun høre, hvis den går. Men Chris, hvad for noget udstyr skal man så have med, når man går ud og jæger? Jeg har den her, jeg tager standardriflen med. For det er den eneste, jeg har, der kan skyde dem. Og så, nogle gange så bruger jeg også armbryst og så snakebite. Ja. Så det er sådan lidt forskelligt, hvad man kan bruge der til at jage rev. Har rev en god hørelse, Chris? Ja, det har de. De har hammergod hørelse. Så man skal ikke gå for tæt på dem, ikke? Nej. Ja. Og de lugter også godt, men de ser ikke ret godt. Så længe du har camo, så kan du godt jage dem. Mathias, det bliver meget svært for dig at tage dem. Fordi du ikke har noget camo. Ja, det kan lige camo, så se. Ja. Så kan de se dig. Men det er bare det, fordi de kan have svært ved at se Mathias, så længe han ikke bevæger sig. Det de hører mig, de gør et lugt. Det er derfor, at det er godt at have, nu skal I se. Det er godt at have sæteliminator på, det er den her lille dåse her. Man kan også få en større en. Det er sådan noget, som lugter af vind, så du ikke lugter noget. Det er sådan lige standard. Ja. Som det der er kaniner her. Hej kanin. Må jeg lige flække dig? Ja, gør det. Do it, så leder jeg videre. Skal jeg bare stå her og vente, ikke? Ja, og så bare vente til de kommer op. Nej, det har vi ikke tid til, fordi vi skal på jagt efter. Det handler, den her episode, den her tutorial handler kun om rød rev. Ja. Så skal vi bare lige prøve at finde reven. Ja, men Chris... Der kommer 2 kaniner lige hen mod os lige nu. Why? Heroppe bare. Vi har ikke tid til den lige nu. Vi har ikke tid, Chris. Der var den. I found it. Where are you? Der, silde kanin. Fuck. Nej! Det stod i vejen. Jeg troede, Mathias, det er en lille kanin, Mathias, det er ikke riffeltid. Okay, men Chris, hvor meget vejer cirka sådan en rev? Jeg ved ikke. Det er forskelligt. Mathias, der er rev heroppe. Hvorfor skal man egentlig gå på jagt efter rev? Hvorfor er det godt at gå på jagt efter rev? Sidste spørgsmål. Det er sjovt. Det er udfordrende.
Det er ikke ligesom elge og sådan noget. De ser, at de kan heller ikke høre. De hører lidt elge. De kan ikke se dig. Så længe du lægger stille, hvis du lægger stille, så kan du få dem op på 5 til 3 meter på dig. Ja. Og så de kan lade, så de ikke kommer tættere på en 3 meter. Men det sidste spørgsmål, er det godt, får man meget hunterscore i rev? De er let at skyde, så ja. Det går hurtigt med at få dem. De er let at dræbe, så længe du bruger rev. Så nu vil vi skyde lige en rev for at vise jer, hvordan det er, man går helt på jagt. Chris, hvor er reven? Ser du? Den være lige ude for os lige nu. Jeg kigger lige. Jeg kan stadig se kaldet. Nej, jeg kan ikke se kaldet længere. Vi spotter efter reven. De er rimelig gode til at komme flere til det her røde. Ja, og især i den her bane. Ja. Men der er så det dejlige ved, at her i der mange dyr, de lyser op, så de er lidt let at se. Det skal jo ikke være alt for svært at se dem. Fik du ikke lige kald? Nej, jeg fik ikke kald, gjorde jeg? Nej. Der, jeg ser den. Hvor? Den er lige foran os, den lunder sådan lidt hund mod os. Jeg ser han. Okay, jeg går klar til skud. Nej, jeg tager den. Jeg tager. Ja, jeg tager. Hey, det er mig, der har kamera, det er mig, der har fansen. Ja, men det er kæft, jeg tager den. Det er en hund. Perfekt. Det ved jeg ikke. Sad du op, eller lå du ned? Sad op. For helvede, Mathias. Så er der stor chance for, at du misser. Du skal ligge ned. Godt nyttig viden til Jagtregler. Lig ned. Læg ned, når du er rev. Rev. Ja. Fordi de er så små, at de er så let at misse, hvis du ikke... Og så er det, når de lunder. Men Mathias, nu har vi givet den her 2 kugler i kroppen. Nu må den da snart dø. Ja. Jeg tror nemlig også, det er den, som jeg ledte efter. Så med den, jeg skød efter. Men så er vi i hvert fald gode til at jage rev. Det beviser vi nu. Jeg plejer at være meget bedre til at skyde dem. Mm. Det var fordi, jeg tænkte, den er tæt på, da jeg skød efter vores. Den er tæt på, den skal dø. For hvis den går tættere på, så buger den. Den er tæt på den her. Mathias, hvor er du på vej hen? Hen hvor reven løb hen. Mathias, du følger dens anden spor, Mathias. Jeg følger dens flygtespor. Det er også flygtesporet. Jeg følger det her. Står der ikke bare trav? Nej, der står flygt. Lol. Så det var garanteret, den var på vej væk første gang. Ja. Så vi skød den første gang. Så kunne den er vendt tilbage. Det skulle gå under mig. What? Hvor er vi henne, Chris? Væk. Vi er langt væk. Ser du? Nej. Den er sikkert løb for os. Ja. Der er sporet hernede. Vi har spor. Den strejfede den der vej. Står der. Den her vej, Chris. Ja, Mathias, den er ude af mappet, tror jeg. Nå. Men vi fik desværre ikke skudt en rev i den der tutorial. Men I fik forklaret rigtig meget om, hvordan man går på jagt efter røde rev. Vi kan lige se, om den ligger her. Ja. Snart der står, at vi er ude af mappet, så holder vi. For jeg er nemlig ude af mappet lige om lidt. Og det kan godt være, den ligger lige her henne.
Ja, nu bevæger vi os ud af maden. Du er næsten. Kan du se den? Nej. Vi er ikke helt ude af mappen nu, vi kan godt blive ved. Der er også det, at du, lige snart du er over stregen, så går det er ikke det. Jeg kan faktisk gå lang tid før du er. Jeg har prøvet, hvor jeg nåede nok 50 meter ude af mappen, før den sagde jeg var ude af mappen. Før den faktisk registrerede det. Der er et spor her mere fra den. Det kan godt være, at den har nok til at bløde. Hvor er du, Chris? Der. Jeg er væk. Se, jeg har camouflage. Jeg tror bare, den er løbet fra os. Ja, vi er ude af mappen nu. Okay, Mathias, vi kan lige så godt spawn tilbage. Tak fordi I så med i den her tutorial til hvordan I jager røde rev. Vi fik desværre ikke fat i den, men håber det var en god tutorial. Vi ses næste gang. Søs.